til den folk. Ja, det er nu. Det er nu. Ja. Ærede borgere og medundersåttere, og under hendes elskede, henrivende, bedårende, kongelige øjne. Dronning Margrethe, min kære lille kone. Ærede skoleledere, røst, ja. Og personal og elever på Lykkegårdsskolen. Det er mig en udsøgt fornøjelse at være til æde her i dag under så lykkelige omstændigheder. Nej, min lille kone Margrethe er ikke gravid igen. Og så har vi det på plads. Det er i sandhed en lykkelig begivenhed for jer, når Lykkegårdsskolen kan lægge denne smukke bygning til sine besiddelser. Lykkegårdsskolen er et dårligt navn. Det er et dårligt navn, jeg skulle have. At blive mindet om lykke. Hvem vil ikke gerne det? Jeg har i den anledning gjort mig enkelte betragtninger om, hvad lykke er. Lykke er at vågne om morgenen og glæde sig til det, man skal i dag. Den er simpelthen til Jesper Kure fra Apostolsk Kirke. Så vi har fået lidt rabat. Tak for det. Jamen, det er rigtigt. Vi er simpelthen så glade for at kunne indvie skolen, eller skolen får mere plads den her dag. Og vi har fået mulighed for at købe den af Kirkebyen og Jesper. Jeg ved, nu står der Jesper Kure for 1,9 millioner, og det bliver du sikkert rigtig glad for. Jeg håber, du sender lidt af den videre til kirken. Men vi er rigtig glade for at kunne overtage kirken den her dag, og få lidt mere plads til skolen og det at være skole. Så tak, at det er muligt, og tak for det gode samarbejde, vi har med jer, Jesper, og din bestyrelse. Så vi er rigtig taknemmelige over, at det kan lade sig gøre. Så nu har vi lejet os ind ved Kirkebyen igennem længere tid, og nu skal de til at lege sig ind ved os som skole. Så vi bytter lidt part i det her. Jeg erklærer hermed for kirken for åben skole.